svare mig i, fordi jeg ikke har den fysik. Så det kan ikke være bekendt. Det må I ikke gøre. Vi kan aldrig drømme om at lægge noget ud, uden du siger ja. Vi vil ikke gøre noget. Men i kampen mod fucking luder-islam, som er jo en lorte Hvad med det sprog? Det er amerikansk sprog. Jeg gider ikke høre på det. Tal almindeligt sprog. Tal de der umanerlige muslimer, der ikke vil indordne sig. Ja. Det er jo det sprog, man bruger. Jo. Ikke? Så bliver du ikke arresteret, du bliver aldrig anholdt, du bliver aldrig... Men hvis du bruger det sprog. Men alle vi gamle, vi fatter præcis, hvad du mener, hvis du bruger det sprog. Ikke? Og selv Inger Støjberg fatter det. Men det var det, hendes far har fortalt det. Må jeg spørge noget? Ja. Hvis vi ikke formidler en viden omkring Konstantinopel, hvor mange folk ved, at Istanbul engang... Så mener de. Hvor mange folk ved, at Izmir engang hed Smyrna, og var en græsk by, og har været en græsk by 3.000 år. Hvis vi ikke fortæller om det live, så kan vi sige, vi vil ikke optages på videoer. Men Facebook-kongerne og apps-kongerne, som ejer, jeg ved ikke hvor mange milliarder, supermilliarder, de vil ikke have, at du skal fortælle det. Nej. Men live. Jamen det er jo derfor, at vi taber. Vi går til grunde. Men live. Kineserne overtager. Det forudsagde jeg allerede i 60'erne. Ja, og jeg havde succes og det hele. Men jeg sagde, I kan godt glemme, kineserne vil vinde, sagde jeg. Men kan du ikke lige... Jamen, de griner, alle griner. Kan min kone skældte mig ud, når jeg sagde. Kan du ikke godt kæft? Men det er ret. Jeg får ret. Godt. Men live, ja. De vil vinde, hvis du ikke holder kæft og lader mig tale. I holder kæft. Ja, men det er godt, live. Hvis vi ikke fortæller om det i videoer, hvor mange andre vil så fortælle om, at engang var Lilleasien stedet, hvor Paulus grundlagde kristendom. Hold nu kæft, hvor julemanden kom fra Lilleasien, så nu hedder fucking Tyrkiet. Hvor Herodot kom fra, som verdens første historiker. Han var løgner, det er muligt, men han fortalte i hvert fald, hvordan pyramiderne blev bygget. Ja, og Homer, som gav os Iliaden og Odysseen, han kom også fra Lilleasien. Hvor mange vil vide det, hvis vi ikke fortæller om det live? Og så Benjamin, han ved det. Benjamin er en helt fantastisk fyr. Vi kan også lade være at fortælle om det, fordi vi er bange for, at videoerne vil provokere nogen. Ja. Men live, hvis vi ikke fortæller om det, er der jo ikke andre. Og Smyrna, som nu hedder fucking Izmir, og hvor Aristoteles Onassis, som blev gift med Jacqueline Kennedy, han blev født i Smyrna i 1906, nu hedder Smyrna Izmir, Smyrna brændte i 10 dage i 1923. Ja. Det var mit hoved, at tungbomben kom lige i hovedet på dig. Det var før du blev født. Det er godt. Du aner ikke, hvad du snakker om. Men vi kan godt gemme os, og vi kan godt lade med at fortælle om det her. Og så vinder vil du høre? Muslimerne. Ja, jeg vil gerne høre. Fortæl. Vil du vide, hvad jeg var under den rigtig kolde krig? Ja, det vil jeg. Hvor da de skød den valgeren Kennedy. Ja. Så var jeg soldat. Ja. 63. Ja, præcis. November? Oktober? Efteråret 63, ikke? Nej, det var 63. Ja, det var i hvert fald efteråret 63. Ja. Men jeg var jo Dallas. Nå. Texas, ja. Vi hører eller vi hører? Det hedder Dallas, Texas. Ja, vi hører. Dallas, Texas hedder det. Det er det samme. Dallas ligger i Texas. Dallas i Texas. Ja. Nå, nej, nu vil jeg optage det. Nej.
smed. Prøv lige at høre. Den gamle smed. Giv ordet til den gamle smed fra Valby. Det er jo egentlig. Hvis vi ikke fortæller om det, så kan jeg stole på. Du kan stole på alt. Og prøv lige at høre. Det kan du. Nå, jamen så bliver vi op til. Så vil jeg sige, I er med i komplot, som I ikke selv aner. Det kan være venstreorienteret, og det tror jeg mest på. Det er dig. For de regner Antifa hedder jeg. Og de manipulerer i her. Og det kan, så svinger det til at blive højreorienteret. Det kan man sige. Fordi det, man har brug for, det er sådan nogle tosser som jeg, som er villige til at spille idiot. Og det er I. Netop. Og derfor bruger de jer til hvad som helst. I er kommet ned i en sæk og en pose, hvor man kan tage op og bruge den, hvis lejligheden byder sig. Ja. Sådan. Og det passer. Ja. Og det gælder også dig. Ja. Der sagde du, der ramte du hovedet på sømmet der. Nej, ja. Det kan du gerne tro. Du skal ikke lægge den. Nej. Og jeg vil godt lægge navn til den. Ja. Det kan du fandme tro, jeg vil. Men I har bare ikke oplevet det. I bliver udnyttet, så I drømmer ikke. Det er Benjamin, som på mange måder er en meget tavlig. Fordi I tror, I er kloge. I tror, den ene er klogere end den anden, og så skal I bevise. Benjamin, du er Benjamin, som er en tavlig, meget tavlig kærlig, ikke? Ja, men det er jo helt utroligt. Men live. Nej. Jeg vil til at spørge. Må vi lægge nogle af de her videoer op til gavn for ungdommen? Må ungdommen høre? Jamen, du bestemmer selv. Nu ved du bare. Det må vi gerne. Nej. Nej. Må vi lægge nogle videoer op for at belære ungdommen, for at oplyse ungdommen om, hvad sådan det er? Misbruger mig jo. Nej, vi vil ikke misbruge dig. Og vi går aldrig drømme om at lægge noget op, uden at du siger ja til det. Men det er ligesom ungdommen, RUK-ungdommen, som ikke ved noget om islam. Hvad holdning skal jeg have? Hvad er det for en holdning? Jeg skal have holdning. Så ungdom skal have selvtillid, det er det eneste, jeg siger. Du skal ikke have nogen holdning. Min holdning. Film mig. Min holdning er, at islam er noget lort. Og jeg synes langt hen ad vejen, at hele den der pseudo-akademiserede ungdom, som ikke ved noget om virkeligheden, som ikke kan noget med deres hænder, er noget lort. Min ligesom... Det er jo og jeg er enig. Jeg vil gerne lære ungdommen noget andet. Islam er en kamuflering af en dræberideologi forklædt som religion. Ja. Og det har politikere i Vesten ikke opfattet. Nej. Så de bliver ved at importere den trojanske hest. Mm. Og det kommer til at koste. Kan vi vækste på islam? Kan vi vækste på at hente muslimer? Det kan ikke lade sig gøre. Der er noget, de har misforstået. Er muslimer arbejdsomme? Jeg har ikke mødt nogen. Det kan ikke lade sig gøre. Kan de bruges i Novo Nordisk? Kan de bruges i det eksporterende erhvervsliv? Vestas og ingeniører? Nej. Men selvfølgelig vil nogen sige, ja, vi har muslimer. Ja. Har de det? Selvfølgelig vil de sige det. Men vil de det? Det er... Det ved jeg så ikke, om de det er forhåbentlig. Ja. Jeg håber, at man forstår, hvad jeg mener. Men muslimer og kristne, det svarer til
og hælde vand i